vand om 5 minutter. Shit, mand. Får lige en lille monster til morgenmad. Jeg skal fandme til at være mere sund. Ja. Men lad os komme over til Splay. Og velkommen til vloggen, det har jeg slet ikke sagt. Fuck, mit hår sidder godt, mand. On point. Hår on point. Rip. Så er vi på den igen. Jeg er lige kommet op til Splay, som I så. Og nu er jeg lige gang med at skifte tøj. Det gør jeg lige på toilettet, der er lidt mere plads nemlig. Skal jeg ikke stå i bare røv. Det er lidt mærkeligt. Jeg skal skifte tøj, og så skal vi ned og filme med det samme. Vi er lige hernede ved Dangleterre, det ligger lige hernede. Der er der noget, vi skal filme ved. Så jeg vil få skiftet tøj, og så hopper vi ud og filmer. Lige med de her ting, vi filmer lige nu. Altså sådan, det er ikke helt den, altså i går der filmede jeg også noget andet, og foregårs gør jeg også. Det var i Lumbycenteret, men lige de her ting, vi skal filme nu, det er sådan noget lidt ikke skjult kamera, men jeg kan ikke rette mit eget kamera. Så jeg kan desværre ikke filme til det, også fordi jeg bruger kræfter på at filme det andet. Så det kan jeg ikke lige filme, men jeg filmer alt det andet, vi ellers filmer til. Nu vil jeg få skiftet tøj, vi har småtravl, fordi jeg kom lidt sent ud af døren. Ja. Vi ses lige om lidt. Nu vil jeg få skiftet tøj i. Nu her lige om lidt, der skal vi... Jeg skal lige have noget frokost nu, og så er jeg lige ved at sætte op her til, at vi skal filme noget på green screen. Så det prøver jeg at sætte op her. Det er sådan noget, når det er noget med green screen, så er det tit lyset, man skal sådan holde godt øje med folk. Der skal helst ikke være skygger og sådan noget. For eksempel nu er der sygt mange skygger, men det lyser. Så det skal jeg lige sætte op, men nu vil jeg lige gå ned og finde noget og ætten. Det eneste, jeg går over, det er sådan noget bagel og sådan noget værk. Jeg synes simpelthen, det er det mest indledsigende at spise. Selvom det smager fucking godt, så gider jeg bare ikke at have sådan noget, jeg skal have andet. Men det heldigvis så er vi i København, og lige hernede, der ligger det, der hedder Gothersgade, fik jeg at vide derfra, at der kunne man få alt muligt lækker wok og sådan noget. Så det vil jeg lige ned og se på, hvad man har af valgmuligheder der. Jeg ved i hvert fald, det var dernede, jeg gik sidst der, i går, da jeg var på 7-Eleven. Og der lå sygt mange burgerbar og sådan noget. Men lad os lige se, hvad der er åben nu. Jeg tror, alt er åben. Det griner nok Domino's, det her åben. Jeg tror faktisk aldrig, jeg har været derinde at spise før. Det var, man skulle prøve at hoppe derinde. Det skulle da en god frokost med sådan en pizza. Prøv lige at hoppe derinde og se, hvad de har. Kæft, det er drenge, det her, mand. Så er der fandme med frokost. Jeg kan ikke, hvad fanden det er, jeg har købt dem derhovedet, som jeg gør. Det håber jeg fandme, mand. Så er der frokost, mand. Drenge nok, så sidder jeg lige og bare spiser sådan noget sundt med æg og alt muligt lækker salat og sådan noget rigtig væk, ikke? Og sidder bare og hedder lort. Det er bare lige, altså min middagsmad, den tiltrækker mig mere. Pips og et eller andet snask. Det er fandme det at gå væk i det her. Nu er der lige gået noget tid, jeg har lige siddet og redigeret noget Kasper-video. Nu spørger Kasper, som jeg vil egentlig have op i dag, men det når jeg sgu nok ikke, for jeg skal lige lave et thumbnail. Så det kommer op i morgen. Men vi skal til Bella-centeret nu her, og så skal vi lige filme der. Jeg tager jeg ikke med, fordi vi skal bare derover og filme og tilbage igen. Vi ses efter der, og så skal vi muligvis mødes med Futte efter. Eller det skal vi, er jeg rimelig sikker på, medmindre han bailer os. Men hvad hedder det? Nå ja, apropos mit tøj, lad mig tage af det. Vi ses lige om lidt igen om en times tid. Ja, jeg er færdig med at filme for i dag. Det blev sgu lidt længere, end jeg lige legnede med, eller det er i hvert fald ved at være mørkt, og jeg er rimelig træt. Jeg tror klokken den er 20:30 eller sådan noget. Jeg kom derover, så havde jeg fandeme glemt at tage mikrofonen med. Kæmpe idiot, ja. Så den skulle vi til at have sendt ud ved taxa og sådan noget, helt ud, hvor vi var i Bella-centeret der. Men nu er det fikset, og nu vil jeg skifte tøj, og så skal vi finde på løjer at lave. Nå, nu smutter jeg op til mit hostel. Er du hostel? Nej, ja. Okay, jeg tager på hostel nu, og så skal jeg klippe en video for Benjamin, han har sendt. Jeg har rigtig travlt, men jeg tror faktisk ikke, det bliver så sent her. Kom nu. Nej, jeg skal derned. Jeg tror ikke, det bliver så sent, men det blev det, så nu
skal jeg over og redigere så hurtigt jeg kan det. Og så har jeg både en aftale om lige at mødes med Mathias og Christian, fordi de er alligevel i København og se noget stand-up. Og så har jeg også en aftale sådan med Futte og Ronny om at mødes med dem. Så nu må vi se, hvad fanden det ender med at være, men nu skal jeg op og redigere, fordi det er ligesom første prioritet. Det er sgu da den måde, jeg lever på, mand. Money before friendship, eller? Væggen er gået. Mit kort er gået ud igen. Gad ikke at virke igen. På det fordi, når hvis man har lagt sin mobil, så mister den et eller andet. Så jeg var lige nødt til at få den fornyet. Mr. Kasper Harding. Nej! Nu er der rigtig gjort rent, hva'? Nej, men nyt sengelagen, og det lige... Eller, det ligner ikke... Det tror jeg egentlig bare, de har smidt den... Ja, der er ikke blevet gjort rent. De har bare ret sengen. Ja, jeg vil se mig til at redigere, og så får jeg lige en opdatering, og det sker noget mere spændende end mig, der bare sidder og redigerer. Er det ikke en aftale? Det synes jeg nok, det er. Vi ses om lidt. Hej. Hvorfor? Hvorfor hvad? Nøgen? Det er clickbait. Nej. Vi gik på et forkert værelse, og så lavede vi den samme, så stak jeg bare kameraet ind, og da hun åbnede døren. Fuck. Var sådan en asiat. Hvad for værelse er I gået ind på? 319. Så skal vi ned, nu er Ronny og Fut. Jeg har slet ikke vist. Hej. Vi er kommet. Hej, hej. Og nu skal vi skære ned, og, eller vi skal ned og lande ad, tror jeg. Det finder vi lige af. Så jeg får redigeret den første video, jeg mangler stadig en mere. Super, super, super. Så skal vi mødes lige hurtigt med Christian og Mathias, som har været inde og se Rune Klan Show. Hvad siger du? Jamen altså, jeg er lige kommet ud af døren, da du ringede. Så vi går på vej ned. Nå, jeg går lige her. Velkommen. Goddag. 60 år. Nå, nu har jeg lige fået noget at spise. De andre, de skulle lige... jeg ved faktisk ikke, hvad fanden de skulle. Jeg tror bare, de ville tage videre ud i byen og kigge. Så jeg vil lige se, der ligger en... Hvad fanden er der ligger heroppe? En eller anden butik, så vil jeg lige gå ind og købe nogle energidrik. Og så vil jeg gå op og redigere videre, for jeg skal redigere en video mere. Så no fun to me. We need to redigere and arbejde. Så når jeg er redigeret, så skal jeg redigere vloggen og... Hvor fanden vi redigerede, mand. Det er nogle produktive dage. Det er en kiwi, der ligger heroppe. Lad os lige gå ind i kiwi og finde nogle energidrik. Og så lad os komme op på Generator Hostel. Hvad så? Så fik jeg ud. Jeg prøver ikke at vente, at jeg lige kan sætte op. Nej. Du må hilse asiaterne. Hej, hej. Hej. Kom for helvede, du, mand. For. Hej, hej. Nu skal jeg fandme lave pølser. Nå, jeg vil hoppe i seng nu. Jeg har siddet og spist nogle romkugler, så jeg købte. Det er kiwi. Og så har jeg sagt nu, energidrik og sådan noget. Jeg vil hoppe i seng nu. Og så ses vi i morgen, hvor vi skal til Zulu Award. Og ser med Rasmus, han vinder. Så tror jeg rigtig meget, Rasmus, vi skal fandme ud og fulde os, hvis han vinder. Så det ikke gør, så skal vi ind. Vi har Jørgen med til ham. Det er derfor, jeg kommer med, kun fordi Jørgen har billet til det. Jeg er sgu ikke fint nok til at blive inviteret med sig sådan noget. Åbenbart ikke, mand. Selvom jeg fucking har været på Zulu 40, mand. Vi skal med i morgen. Vi ses med i morgen. Det bliver fandme en lang dag. Så se med i morgen. Og så ses vi der. Tak fordi I så med i dag. Hej hej.